Hos Camp Barkas handler det ikke kun om musik, men også om at skabe bæredygtige forbindelser. Vi glæder os til at sprede god energi og skabe nye venskaber på tværs af Clean Out Loud Camps. Camp Barkas er mere end bare en lejr, det er fællesskab. De uforglemmelige øjeblikke skabes med jer på Roskilde Festival 2024. Lad os Clean Out Loud sammen. Ren fest, ren sjov. Vi går ind for en bæredygtig festivaloplevelse, hvor vi ikke kun hylder musikken, men også moder jord. Lad os sammen skabe et miljø, hvor vi respekterer hinanden og vores planet. Helt ned til det mindste græsstrå. Lad os danse i harmoni med naturen og sprede glæde ved at fejre livet, samtidig med at vi passer på vores hjem, jorden. Vores mantra i campen er og vil altid være: toss the shirts, grab the bags, it's time to clean up and show off those abs. Skål!